Jensen på Fiskegården Stella. Foregående rytter sluttede, Gitte Jacobsen sluttede med 4 fejl i tiden 47,61. Start nummer 47, Camilla Weidenkø Skipper, bedes holde sig klar på banen, mens Camilla Silke Klæs bedes holde sig klar i slusen. Og jeg kan gøre rytterne opmærksom på, det er vintertid i morgen, og hvis I skal nå det, så skal I have 0 fejl og ride hurtigere end 38,76 for at vinde den her klasse lige nu. Og for at komme med i top 5, så skal I slå tiden 45,13.